har valgt at gå i dybden med solens stråler og deres virkning. Hvilken betydning har solen for jorden? Hvad betyder forureningen for UV-strålernes virkning på mennesker? Jeg har valgt at lave dette forsøg, fordi det kan være med til at bevise solens afgørende rolle i fotosyntesen. Karsten er blevet stor og grøn. Karsten er blevet gul, fordi den ikke har fået noget sol, og uden solen kan fotosyntesen ikke foregå. Dette forsøg kan på en anden måde belyse, hvad netop solens rolle er i fotosyntesen. Her kan man se, at fotosyntesen kun kan finde sted med sollys. Så uden solen vil de former for liv, vi kender, ikke kunne leve. En anden måde at bruge solen på er ved at udnytte dens varme. Vi har valgt at lave dette forsøg for at vise, hvordan man kan udnytte solen, og i dette tilfælde varmen, i stedet for at bruge strøm. Vi fandt ud af, at man ved at reflektere solen, hvor vi har brugt sølvpapir, kunne nå en højere temperatur.